Her i Odense Zoo, der får vi hver dag besøg af masser af børnefamilier, der ser på alle vores dyr. Og af og til så sker der jo det, at børnene får lyst til at få nogle af dyrene med hjem. Men så er vi så heldige, at vi har nogle rigtig stærke samarbejdspartnere, som hjælper os med at gøre den drøm til virkelighed. Vi bruger jo Microsoft Business Central, og det er en kæmpe fordel. En af de helt store fordele, det er, at Power App-platformen giver os mulighed for at lave nogle apps, som passer direkte til os. Før i tiden der stod vi med Excel-ark og stykker papir. Nu har vi apps udviklet specielt til Business Central, så det går direkte ind i vores økonomisystem. Så det er meget nemmere for os at lave status nu. Alt i alt har vi reduceret rigtig mange manuelle processer i forbindelse med vores bogholderi, og det har frigivet en masse kræfter, som vi bruger til at fokusere på det, der er vigtigt, nemlig den gode gæsteoplevelse i zoologisk. Samarbejdet har været rigtig meget værd for os. Det er komplicerede processer, vi snakker om, og det er vigtigt for os, at vi har en samarbejdspartner, vi kan stole på, og som gør det nemt for os, når ikke vi forstår præcis, hvad der foregår inde bagved. Det har det gjort smertefrit for os.